I dag vil jeg vise jer, hvordan man får mods ind til Euro Truck Simulator 2. Du starter bare med, du kan bare skrive hvilken mod du vil have, for eksempel bare Scania T og så ITS2. Og så trykker du bare på en af hjemmesiderne. For eksempel den her. Trykker du download. Min computer er ikke så hurtig i dag. Den er lidt for stor. Jeg skal lige downloade den. For jeg har den allerede. Så kan vi tage den her for eksempel. Ej, det gider sgu ikke. Den her, nej. Vi tager den her, så trykker du download. Så trykker du free download. Og så download file. Og så nogle gange om det. Ja, så er den færdig med det. Så går du herinde på stilfinder. Og så går du ind under overførsler. Og så finder du den. Det var den her. Så klikker du på den en gang. Og så kan du flytte rundt med den. Trækker du ind dokumenter. Og så Euro Truck. Og så mod. Nu er den inde i mod. Og så finder du den. Højreklikker herinde, så udpakke her. Så nu har du det. Og så når du kommer ind i spillet, så trykker du ret, og så slår du bottet til. Ja, det var det jeg ville vise.